Når du hører ordet Færøerne, hvad tænker du så? Eller hvad har du tænkt? Jamen altså, først når jeg tænker Færøerne, så tænker jeg lavt hængende skyer. Der er sådan et eller andet med, at man kan nå så skydannelsen. Og så selvfølgelig en stolt befolkning på nogle til tider går jeg ud fra barske livsvilkår, men på en eller anden måde tror jeg bilder mig ind, at der kommer en eller anden form for mental styrke ud af at se så meget uendelig stor skønhed omkring en hele tiden, ikke? Det kan ikke andet påvirke en godt og positivt. Vi har troet dig med, at jeg ville spørge dig lidt om hvalfangst, eller grin, som jeg kalder det heroppe. Hvad ved du om den færøske hvalfangst? Jamen, jeg ved, der er sikkert en masse danske skolefrøkner, som er meget imod, så at man slår grinter ihjel. Men jeg er jo meget usentimental. Jeg synes jo, dyr skal dø og spises hurtigst muligt. Så bare gå ud og slå nogle flere ihjel, altså og putte dem i gryderne. Det er det rigtige sted, hvor de hører hjemme. Har du prøvet hvalkød? Aldrig. Så jeg var en, der skulle ligge inde med en luns et eller andet sted. Så er det bare at smide den af på nærmeste hotel, hvor jeg bor på, og så vil jeg smage det. Det skal jeg. Det bliver ikke nødvendigt, fordi vi kan prøve det her med det samme. Er det rigtigt? Vores gode ven, Ragnar Finnsson, han er klar her. Alright. Nå. Det ser spændende ud. Ja, Ragnar, hvad er det, du har med her? Det er grønneval og skærpekød. Det er tørret grønneval og tørret fisk. Og vækstbæk, og kartofler. Kolde kartofler, og brød. Kartoflerne og rugbrød har jeg prøvet før. Det bliver første gang. Har du mod på at prøve det? Selvfølgelig har jeg da det. Ja. Det er tørret grønneval. Okay, og hvad skal man starte med, synes I? Det kunne være en god idé. Det er godt. Du kan se et lille bid af det, i hvert fald. Det har hængt op, og så... Interessant. Det ligner jo nærmest sådan en lille trøffel. Det smager ret godt. Ja, den kunne du klare. Ja. Jeg tror spækket, det bliver måske lidt sværere. Nå. Har du mod på det? Lad os se. Det er det her. Det lugter grimt. Det lugter rigtig grimt. Du kan prøve at smage det, hvis du har mod på det. Jo, jeg tror, det er en grund til, at det ikke er kommet uden for Færøerne. Det her, ikke? Altså, det er ikke den store eksportartikel, men jeg synes, grinten der, det var okay. Og så skærpekød. Okay. Det er skærpekødet. Ja, det er også noget. Og det er noget rødden får eller sådan noget. Fårkød, der er hængt op, der er tørt. Du kan tage en bid af det. Jeg synes, der er meget imod i. Det synes jeg er interessant. Sådan lidt syrligt i smagen. Det er helt klart en delikatesse. Spækket der, det må jeg sige, det er ikke lige det, jeg vil tage med på en øde ø. Men altså, når I ser sådan noget, så løber tænderne i vand, og så siger man... det gør ja. Og tørret fisk, har du lyst til det? Tørret fisk, det prøver jeg. Det kan ikke være særlig slemt. Der skal lidt tålmodighed til. Ja. Gode, tykke muskler, ikke? Ja. Absolut interessant. Men jeg vil sige, altså spækket slår. Det er godt nok ikke så grimt som det svenske surstrømming. Kender I det? Det er rigtig det tror jeg ikke på. Nej. Det er nu værre. Jeg har altid drømt om at lave sådan en pæn nordisk måltid med alt det grimmeste fra samtlige lande. Så kan du tage spækket med. Jeg tager spækket med fra Færøerne. Det er i hvert fald helt sikkert, ikke? Og så surstrømming fra Sverige. Og de gamle rødne oste, vi spiser i Danmark, ikke? Ja. Nå. Interessant, Ragnar, det må jeg sige. Og man kan jo ikke rigtig kysse en pige bagefter det her, eller hvad? Ja, måske. Nå, medmindre hun også har spist spæk, så kan det være ligegyldigt. Jeg tror, jeg lige slutter af med en lille bid brød her, ikke? Til at få spæksmagen væk. Det er der fortjent. Jeg tror, du skal få en hånd også. Tak.